Ja, jeg er træt og gammel. Jeg er 44 år, og synes jeg, ja, ikke at jeg føler mig slidt eller har gjort mig færdig med noget. Jeg kan simpelthen se mange nye begyndelser forude. Det er som om, at jeg får mere og mere frihed, og jeg tror, kameraet står sådan lidt skævt, men det gør nok ikke noget. Ja, frihed og altså der ligger egentlig både sådan bare tid plus handlefrihed også, at jeg ikke plager så mange tvangstanker og sådan begrænsninger. Så hver dag er ny og dejlig og rig på muligheder, kan man sige. Og så kender jeg jo godt det der med forår og hvordan at jeg tidligere har været og røget i sådan noget med kæmpe forelskelse i livet, men det her, det er nu mere sådan underordnet forhold, hvis man kan sige det. Altså, jeg er jo medicineret, og jeg har ikke kastet mig ud i et eller andet halsbrækkende kæresteforhold, eller jeg får sovet og spist, og ja. Altså, ja, det var bare min tanke, at den der YouTube-kanal, den ligesom skulle indeholde nogle videoer, og så må jeg så lave nogle. Og man kan sige, hvorfor skulle I eller du derude interessere dig for mig, eller for hvad jeg går og laver, eller hvad jeg har i tanker. Men det ved jeg da heller ikke, men et bud er, at jeg kan være dit spejl, eller jeg kan være et eksempel på, hvordan man kan leve. Ja, ligesom du er et eksempel for mig i bussen eller på gaden. Så jeg er simpelthen ikke mere vigtig, end du er i helheden. Jeg har bare valgt at stige nogle ting ind i et videokamera, og det kunne alle for så vidt gøre, men nu er det bare mig, der har valgt det, og det er mit kamera og min vej, ligesom. Ja, jeg er blevet så gammel, at jeg har måttet købe sådan nogle læsebriller sådan, så jeg har nogle inde ved computeren og ved klaveret, og det mere, når jeg skal på netbank, så kan jeg næsten ikke læse koderne, eller hvad de hedder. Ja, men jeg har sådan planer for morgendagen, at jeg skal ned og have en kop kaffe med min bror, for han er nemlig fødselsdag i dag. Og så tager jeg på godsbanen, fordi jeg er nemlig ved at muligvis udgive en ny CD med instrumental musik, klaverstykker. Hvis nu går jeg ned og brænder bagfilerne, og så ser jeg og sætter CD'en i anlægget, og så ser vi, hvordan det går, hvordan stemningen er her i stuen. Om der er noget, der vælter ned, eller sådan noget. Ja, og så ser vi også, hvordan pengene, hvordan det kan lade sig gøre rent økonomisk. Og ja, jeg har sådan en turkis ring på i dag.
Ja, så. Ja, så har jeg lige, jamen jeg tænkte på, at det går sådan rimelig stærkt med at få ringet til nogle instanser. For eksempel DGI-huset har jeg ringet til, og så har jeg ringet omkring rejsekort, fordi jeg vil nemlig gerne til København for første gang i årevis, vil jeg gerne alene til København. Så kan jeg møde min bror og hans familie og mine nevøer, og så kan jeg måske se et par gymnasiekammerater også, tænkte jeg. For første gang i, ja, 10 år. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre. Det kommer an på, om jeg kan købe en billet og kan finde ud af at stå og tage en rigtig tog og sådan noget. Jeg står sikkert sådan med et kort, ligesom i gamle dage, så står jeg sådan med et bykort og går rundt. Men jeg siger jo, der er frihed i luften. Det er der virkelig. Og der er ikke noget, der rigtig binder mig her til, at jeg skal absolut være i Aarhus i dagevis. Altså, jeg kan godt tage herfra, og alt vil sikkert se stadigvæk se sådan ud, som det gør, når jeg kommer hjem. Og sådan pligter i forhold til min hverdag her. Det er jo sådan en selvopfundende pligt, fordi jeg er førtidspensionist, kan man sige. Der er ikke en arbejdsgiver, der fordrer noget af mig. Men jeg synes også, jeg har forpligtelser i forhold til nogen i København på en eller anden måde. Altså, efterhånden kunne jeg lige så godt tage over til dem. Nu har de besøgt mig så mange gange her. Og så har jeg bestilt en bog, der hedder Kristi til sygekomst, som jeg læste for 15 år siden. Og så har jeg en del andre af den samme forfatter, så ja. De sidste videoer, jeg har lagt ud, har været optrædende, og jeg har også tænkt mig at tage videokameraet med til Skør med Rock, som det hedder. Altså, jeg ved ikke, om det lever, det her stunt, eller hvad man skal sige. Men jeg tror måske, der er 7 inde på hjemmesiden om dagen. Og det lever jo i hvert fald i mig. I går var jeg hos en alternativ behandler. Og jeg gik ind derfra og tænkte, jeg fejler ikke noget i hele verden. Og jeg ved, at jeg snakkede om tunge ting og lette ting, men jeg gik derfra og tænkte, ja, det kunne jeg godt finde ud af at sidde og snakke med ham i 1,5 time. Så synes jeg sådan, at jeg er faldet til ro med min skæbne, eller hvad skal man sige, at jeg fik ikke flere børn. Så der har sunket sig sådan en fred med en slags ikke sådan lade sig slutte, hvad hedder sådan noget, ikke det der med at bare tåle skæbnen, men også at værdsætte den, eller at være tilfreds og glad for, at sådan som tingene gik, altså efterhånden, så er det okay, fordi at der er meget at leve for, og jeg synes også, at min søn
søns nærvær i mit nuværende liv, det heler mig eller trøster mig, så at jeg sådan set står sådan rimelig oprejst i verden. Og det var der ikke nogen, det var der ikke nogen, der kunne forudse om, hvordan jeg ville klare mig videre frem. Men det er jo så gået godt nok.